Hej folkens, velkommen til dagens vlog. Jeg har lige fået forladt skolen og er kommet hjem på mit værelse igen. Jeg er skidehamrende træt, fordi jeg har ikke sovet så godt i nat. Så jeg tror lige, jeg skal slappe lidt af her til eftermiddag. Klokken er 3, lidt over 3, 10 over 3 eller sådan noget cirka. Har lige uploadet vloggen på vej hjem i bilen. Og nu skal jeg bare lige stille lidt foran en computer, tror jeg, og lige se et eller andet. Og lige komme ned i gear. To skoledage tilbage. Lige til at overkomme. Jeg slapper bare lige lidt af i dag, og så opdaterer jeg lige senere en gang. Jeg ved ikke, om der er nogen planer, men det finder vi lige ud af i fællesskab. You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Så folkens, så jeg kommer her på kontor, og jeg har lige siddet og fået en kop kaffe med gutterne. Jeg har været her til aften, har været ude og køre en tur med dem, og nu er klokken faktisk 9. Vi har bare lige hygget lidt, og så har jeg set en masse gamle videoer på min computer, fra dengang jeg var meget, meget, meget lille, og min stemme ikke var gået i overgang, og jeg lignede en lille baby, så det var lidt sjovt at se de videoer for cirka sådan, det ved ikke, 6 år siden eller sådan noget, fuldt helt åndssvagt. Det skulle meget være sjovt at se, hvor meget der er sket indtil videre. Nu vil jeg forsøge at lave en video. Jeg ved ikke, om det bliver til noget, men jeg vil forsøge at snakke om noget, som jeg har vel snakket om i rigtig lang tid. Det bliver sgu en video, der kommer til at være meget relevant for jer alle sammen at se, fordi den kommer til at være ret, hvad kan man sige, beskrivende for hvad jeg lige går igennem her på tiden. Der er nemlig nogle ting, som er ret tæt inde på mig, som jeg dealer med til hverdag. Så jeg ved ikke, om videoen bliver til noget, eller om det bliver alt for skåret, men jeg vil forsøge at lave den, forsøge at redigere den i dag, sådan at den kan komme op hurtigst muligt, efter jeg har sagt det her, hvis jeg tager det med i vloggen i dag. Så jeg forsøger at gøre det. Jeg lover ikke noget, men jeg prøver. Jeg vender tilbage lige om lidt. Det var det mest private video, jeg nogensinde har lavet. Jeg er spændt på at se, om det bliver til noget. Hvis jeg ikke har klippet det her ud, så betyder det, at den er blevet til noget, men jeg ikke har uploadet den endnu. Så betyder det, at jeg har redigeret den og sagt personligt god for den, og så betyder det, at den snart er på vej op på min Frederik Kuhlenbach kanal. Så når den er online, så snakker jeg meget mere om det her på vloggen, men du bliver nok også en del klogere på, hvad det er, når jeg snakker om det i videoen. Og jeg ved godt, det er nederen. Jeg ved godt, der er mange, der sidder og bliver rigtig nysgerrige nu, men I må bære over med mig. Det går lige lidt tid, så tak for tålmodigheden. Du bliver snart meget klogere på mig og nogle ting, som har været årsager til, at jeg har haft nogle nederen dage. Så det bliver da spændende, hva'?